kigger opad, så får du også en fornemmelse af, hvad der venter opad. Processen er færdig i toppen. Og så kan jeg ikke. Det er alle de færdige overflader, som er brugt helt op. Det er rigtig, rigtig flot arbejde, Per. Ja, det er rigtig flot arbejde. Det er lang tid på. Jamen, hvad er det flot. Hvor er det flot. Det kommer lidt bag på mig, det er lang tid. Er det det? Nå, er det økonomien? Jamen, har det ikke været rundt af de kirkiske uger, så er det Er det virkelig? Ja. Det er da utroligt. Meget, meget flot arbejde. Jamen, hvad er det flot. Jeg skal se nok derom, der er meget spændt på at høre til det. Nå. Det er fagsætning. Nå, det er fagsætning. Ja. Det var det. Nej. Det manglede lidt til det. Ja, fuldstændig. Nej. Skal lige op og se ovenpå.